alle københavnere skal kunne færdes i byen uden at være generet af røg og møg fra trafikken. Det er derfor, vi løbende udskifter byens dieselbusser med elbusser, så københavnerne kan få renere luft. Elbusserne hverken larmer, sviner eller udleder CO2. Elbusser er et led i Københavns omstilling til 100% bæredygtig bustrafik og vores ambition om at blive verdens første CO2-neutrale hovedstad i 2025. Siemens. Teknologi til forskel i 125 år.